Haha. Se, vi har fået ind ad døren. En bie fra birdseye.nu. Velkommen til en af flere videoer, hvor jeg vil vise, hvordan man kan bygge en bie. TT-style. Og det bliver en komplet video fra start til slut. Med alle de tilhørende komponenter. Inklusiv FPV-system. Noget OSD. Og Mobius setup, hvad man kan gøre. Så jeg glæder mig lidt til at komme i gang. For lige at starte et eller andet sted, der skal man selvfølgelig bruge en bie. Ellers kan man jo ikke bygge en bie. Og den har jeg så her ind fra birdseye.nu. Og jeg har så fået så nogle motor-tilt mounts med. Og det glæder jeg mig rigtig meget til at komme ud og flyve med. Det skal nok blive rigtig godt. Okay. De kan også få os ind på birdseye. Hvad har motorer, hvad jeg skal have på den her? Det er Dys 1806 2300 kV motorer. Og de er altså rigtig gode. Dem er der så rigtig mange, der flyver med, og der er altså power nok i. Det er ikke en total voldsom power bunke, vi vil bygge her, men udmærket. Udmærket flyvedims. De kan også få os derinde. Vi skal have nogle ESC'er til motorerne. Der har jeg så de her Afro 12 Amperes ESC'er, som von Sieg, han har flashet med noget BL Heli. Så det her, det bliver one-shot setup. Og det glæder jeg mig i hvert fald til at komme ud og flyve med. Det skal nok blive rigtig sjovt. De kan også købes ind på Birdseye. Hvad der lige kommer mere, end det, vi skal have en flight controller af en eller anden slags. Og der har jeg altså den her NAS 32, som jeg lige skal have fundet ud af, hvad for nogle pins, jeg lige skal have sat på. Det er jo som sagt sådan en, og det bliver altid lidt anderledes byggestil. Så jeg skal lige prøve at lige lure den lidt. Men det skal jeg nok lige råbe op om, hvad jeg lige sætter på, når vi lige får den løjet på et eller andet tidspunkt. Vi skal have en modtager til at kunne flyve med overhovedet, så jeg flyver Free Sky, og det her, det er en D4 R2 PPM modtager, hvor vi så skal have til at køre PPM med næsen med sådan et kabel her bare. Det får simpelthen bare for at spare vægt, så det skal nok blive rigtig godt. Hvad er et must have egentlig, når man flyver rundt? I hvert fald når det er FPV, fordi vi flyver alle sammen med en spotter, det er jo klart. Men det kan jo godt være, at spotteren han lige blinker i det øjeblik, eller lige pæl næse, eller lige er snublet over et eller andet, og ligger med snorten ned i græsset. Og så har man lige styrtet ned i det øjeblik. Og man ikke lige helt 100% er sikker på, hvor den ligger henne. Så er det en god idé at have en bosser på den. Fordi det gør det altså en del nemmere at finde den. Så en bosser er et must have. Den skal i hvert fald på. Hvad vi så nu får brug for, er selvfølgelig lidt ledning, lidt kabel, som så kommer strøm igennem fra batteriet og ned på power distribution board, som er pivsmart opfindelse. Altså det er simpelthen det bedste, hvad man får fat i, fordi der kan du løje alt på nemlig. LiPo kommer på i den ene ende, ESC'er kommer på her, og så har du en optional til eventuelt at power noget FPV-system op med. Og der har jeg selvfølgelig nogle kabler, jeg skal have på, så dem skal vi have løjet på optional setup til 12 volt strømudtag, så det skal vi have. Vi skal bruge det XC60-stik, fordi de batterier, hvad jeg flyver med, i hvert fald lige med den her, det er Nanotech 1300. Og der sætter der jo et XC60-stik på, så vi skal have en, der passer der. Og så har jeg en 1000'er, som jeg lige skal afprøve på den også, simpelthen for at spare vægt. Og jeg skal nok lige vende tilbage med en video angående den her 1000'er, fordi jeg har fløjet med den en gang, og den er altså udmærket. For at kunne spænde nogle batterier fast, så er det en god idé at have noget velcro-strop af en eller anden slags. De kan købes forskellige steder og forskellige farver, men jeg har lige dem her i hvert fald.
Hvad jeg tror er endnu bedre, det er faktisk at bruge to. Fordi så kan vi undgå at risikere, at lidt styrt af batteriet kan ruse frem og ødelægge vores næsport og alt muligt. Hvad er rigtig, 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 rigtig sjov, når man flyver flere, det er simpelthen at sætte noget lys på den. Det gør det altså lidt sjovere for ham, der flyver bagved, og så kan han bedre spot og se, hvad der flyver foran ham, og bedre navigere rundt om, hvis man overhaler ham selvfølgelig. Det gør det altså rigtig sjovt, fordi det gør det altså nemmere at blive set af alle de andre. Og der er lige lidt valgmuligheder. Jeg har sådan en her, sådan Longyear. Den lyser rigtig godt, jeg har den her i orange. Men den vejer altså 10 gram, og vi prøver i det her byggevideo her at få den under 500 gram, hvis det kan lade sig gøre. Så det kan godt være, at det ikke bliver den her, der kommer på, men to af dem her i stedet for, fordi de vejer altså det halve. Man flyver jo selvfølgelig ingen steder uden propeller, og derfor har jeg så nogle HQ-propeller. De skal jo nok flyve, simpelthen. De kan også fås ved birdseye.nu. Så det var sådan set alt det, hvad man skal bruge for at kunne samle selve rammen. Og det er jo en FPV-racer, vi bygger, så vi skal i hvert fald bruge noget FPV-system. Vi er nødt til at starte i en ende i hvert fald, så vi starter lige med et kamera. Hvad jeg bruger til den her nu, det er sådan 25 mm mini-FPV-kamera, 600 TV-Line, som jeg har købt inde ved Survival Zone. Og den er altså super god. Den vejer sgu ikke ret meget, der er lille. Der er selvfølgelig en tilhørende kabel. Og det er simpelthen en Sony Super HD 2 25 mm 600 TV-Lines kamera med en 2,8-lens på. Jeg ved, en 2,8-lens, det kan jeg udmærket godt flyve med. Der har nogle do-it-yourself FPV-goggles. Vi skal have et eller andet, der sender noget videosignal tilbage til det, hvad man nu lige har vist billede i, så man skal bruge videosender. Og jeg har så valgt at bruge en TS5823 200 milliwatt mini videosender, der vejer 9 gram. Og den er udmærket, og den er lille bitte, og det er skide godt. Noget antenneværk skal man selvfølgelig have til at sende noget signal med. Hvad der sådan tit og ofte følger med, det er de her. Og de kan altså godt. Det er alt efter smag og behag, men hvis man ikke er så. Hvis man ikke. En lille bitte smule flimmer på skærmen generer en, og man ikke vil så langt væk, sin 300 meter måske, så dem her, de kan godt gå. Det kan godt lige gå. Vil man have et noget bedre billede? Og meget mindre flimmer på skærmen og en længere range, så skal du over i nogle Cloverleafs circular polarized antenner, og der har jeg så sådan en her. De er noget skrøbelige, og hvis man køber den uden de er pakket ind med en beskyttelsesduttel ud over, så kan man altså lave en selv ud af en bordtennisbold, og jeg skal da bruge et eller andet i bunden. Vi kan se den herovre. Sådan kommer den altså til at se ud, sådan nogenlunde. Hvad der er en rigtig god idé for at skåne ens ens videosender, det er en slip. For at skåne ens det stik her, det er simpelthen en pigtale. Røg. Og de skåner simpelthen din videosender i tilfælde af styrt, at din antenne bliver knækket rundt eller flået. Det hænger fast i en gren, eller hvad der nu lige kan ske. Så risikerer du ikke at flå den her fra, eller chancen derfor er i hvert fald meget mindre. Så din videosender, den kommer til at holde noget bedre. Det er blandt. Vi skal bruge noget strøm til at til at power både kamera og video sender op med. Og der er vi så nødt til at løde dem sammen med sådan en stik her. Så nu bruger jeg stik. Man kan også løde dem direkte på power distribution board. På optional. Løde dem på der. Men
jeg vil gerne have, at man kan skulle skille det igen, så derfor har jeg sådan en stik her, som passer til sådan en stik her. Så kan man altid skille det fra hinanden, hvis nu man skal have et eller andet flyttet over på noget andet. Nu kommer noget nyt noget. Det er 100 år siden, jeg har rodet med OSD, så og jeg har haft sådan en her liggende i et stykke tid. En mini-OSD med en KV-mod. Og Fonsik, han har lagt en video ind med, hvordan man sætter den op og alt muligt, så der er sgu ingen vej udenom. Jeg er nødt til at have sådan en sat på. Nu er der rigtig mange, der flyver med Mobius. For at få nogle bedre optagelser, det vil man have fløjet og lave video og alt muligt. Og jeg skal ikke... Tingen er med sådan en Mobius, den vejer 40 gram. 40 gram er meget. Det er næsten en tiendedel af totale flyvevægt. Og det kan altså mærkes tydeligt, når man får et Mobius på, hvis man er vant til at flyve uden Mobius. Så jeg har tænkt mig at gøre noget ved det. Jeg har simpelthen tænkt mig at modde den, så vi kan spare 15 eller 20 gram på den. Og det er til. Der skal man, altså det hvad jeg har tænkt mig at gøre, jeg har faktisk tænkt mig at selve linsen få den skilt af fra motherboardet på den med sådan en Mobius lens extension kabel, som kan fås til hver sted. Jeg skal nok lige lægge nogle links ind, sådan så I kan se hvad der er, jeg har brugt. Så kan jeg få linsen væk fra motherboardet der. Det vil sige, at jeg kan få kameraet ind og sætte i sikkerhed et eller andet sted, eller motherboardet ind og sætte i sikkerhed et eller andet sted. Og få huset pillet af og smidt væk, fordi det er bare ekstra væk, det er jo plastik. Ikke? Der sætter et batteri i, jeg tror der nok, det er en 570'er, hvad der sætter i. Og den er tung, der er ingen grund til at slæve så meget strøm med rundt, når man ikke skal bruge så meget strøm, når du flyver 5 minutter. Så jeg har faktisk tænkt mig at få den flået ud, og så sætter jeg sådan 160 og Nanotech batteri, som jeg har fra min mikro quadcopter blade eller andet. Og til den der skal jeg bruge en extension eller sådan en lille forlængerkabel, og dem har jeg altså fået fat i. Og som sagt, der smider jeg link ud på alle de ting, hvad jeg har. Så tænker mange, 160 milliampere, det er altså ikke nok til sådan en Mobius-kamera. Nej, det har de sgu nok ret i. Men tanken med det var, at Mobius, det skal poweres op med et 5 volt kabel. Altså, den stikker du simpelthen i, det er bare sådan en USB-stik. Og der kan man sætte 5 volt på den, så dit Mobius får 5 volt fra EC'erne, som så får strøm fra det batteri, man flyver med. Så det er pivsmart. Og derfor er vi egentlig nødt til, den kan faktisk egentlig, vil jeg tro, den kan faktisk køre uden batteri, så den kun forsyner sig selv med de 5 volt. Og pointen er det med, når i stedet for at man skal starte 40 millioner ting på en gang, når du skal ud og flyve, du skal have kameratagen, du skal have din og dat stik i, så er det smart nok at kun bruge et stik, fordi den kan sættes op sådan, så at hvis den her er i, og der lige pludselig kommer 5 volt i, så tænder Mobius-kameraet og starter med at filme med det samme. Når man så piller batteriet fra, så stopper den med at filme, og så slukker den Mobius-kameraet. Og derfor der skal vi lige have en 160 milliampere, milliampere batteri i den, så den kan lukke ned normalt, uden at gå ud med det samme, når du piller batteriet fra. Derfor skal vi have den i. Så jeg tror simpelthen, at vi kan spare noget vægt, det er i hvert fald, det skal nok blive rigtig godt. Det var vist alle de komponenter, hvad vi får brug for. Så må vi prøve at kigge på, hvad vi skal bruge værktøj. Hvad vi skal bruge af værktøj. Så nu deler jeg det lige op i to kategorier. Hvad vi skal bruge for at samle bilen normalt, sådan som man kan samle den. Og hvordan man kan samle den TT-bælt. Vi skal bruge et Umbraco nøglesæt, og jeg er næsten sikker på, at man skal bruge den, som jeg mangler. Jeg er nødt til at finde på noget. Jeg tror, man skal bruge en skruetrækker. Lidt større end den her.
Så det bliver nok. Det bliver nok sådan en. Eventuelt. Måske til at montere noget næsport med sådan nogle. Ja, det har jeg så godt nok ikke. Men sådan nogle små plastik, nylon, mounts, standoffs. Loctite skal man have fat i. Man skal bruge nogle strips til at stripse kabler fast med. Og en lille skævebider, eller en stor, det er ligegyldigt. Jeg er lidt i tvivl om, at man skal bruge en lille hobbykniv. Men det er altid godt at have liggende, hvis nu man skal snitte et eller andet. Man kommer til at skal bruge en loddekolb. Og dertil selvfølgelig loddetænd. Hvad en super god idé er selvfølgelig en hjælpende hånd, eller to hjælpende hænder. Krympeflex, fordi når man løjer, så skal man have det isoleret på en eller anden måde. Og derfor har jeg sådan lidt forskellige. Jeg har en 4 mm, jeg har en, hvad er det, en 5 eller en 6, tror jeg. Så har jeg en, der er lidt tykkere, det er nok en 8, måske. Der er ikke så sikkert, at man får brug for den her, men det må vi lige prøve at se. Og så er det en god idé at lige have et eller andet til at lige krympe det der krympeflex med, så der har jeg simpelthen min gasdrimmel. Eller en lighter, eller en sådan varmepistol, det kan også godt gøre det. Hvis man så kunne tænke sig at bygge den TT-bælt, så ud over strips, som er et must inden for TT, så skal vi bruge nogle andre komponenter. Hvad er et mega must? Det er velcro. En saks. Eventuelt noget dobbeltklæbende tape. Vi må se, om det bliver nødvendigt. Det er ikke sikkert. En sav. Og selvfølgelig en tang. Eventuelt til at spænde propeller med. Okay. Det kan også godt være, at man får brug for et skruestik i en eller anden form. Jeg har kun bare lige sådan en lille bit ind her, og det skal nok gå. Det skal nok blive godt nok. Jeg tror faktisk, det var det. Mere får man vist ikke brug for. Simpelthen. Ellers så må vi tage den senere hen. På en af de andre videoer. Hvis der lige er et eller andet, der skal skubbes ind, som jeg måske lige har glemt at få med. Det kan jo ske. Jeg er jo mennesker alle sammen kun, ja. Så that's it. Så må I følge med. Hvis det interesserer jer, I kan eventuelt abonnere eller subscribe på min YouTube channel, fordi så bliver jeg altid informeret om, hvis der kommer en ny video ud. TT-bælt. Så vi ses senere.